kraftedeme gå i gang igen, og jeg har fået min bolleven til at komme med. Så nu må jeg gerne bolle. For fuck. Nej. Oscar, hvad skal vi så lave, hva'? Jeg skal bolde dig. Hvorfor må jeg ikke det, siden du ikke svarer mig? Jeg har kraftedeme godt bolde dig. Du boller mig ikke. Okay. Bolle. Oscar, kom her. Kom her, Oscar. Okay, jeg kommer kraftedeme og bolle dig nu. Okay, kom. Må jeg bolle dig? Nej. Skal vi være kærester? Nej, Oscar. Hvorfor skal vi ikke det? Oscar. Jeg vil gerne bolde dig. Det er derfor, jeg kommer. Nej. Må jeg så godt kysse dig? Oscar. Okay. Skal jeg danse tango? Jeg vil gerne danse tango med dig. Tango! Tango! Cha-cha-cha! Tango! Du skal ikke slå mig. Hvorfor må jeg ikke det? Vi danser jo cha-cha-cha. Må jeg gerne bolde dig nu? Nej. Du kraftedeme dum. What the fuck? Nu kommer jeg kraftedeme og nakker din pels. Jeg kommer fucking under det.